Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Igor Stokkenal. Her er vi i IR4-toget 21-23 af IR4-tog. Med grønne døre. Og grønne døre og 20-23 af IR4-tog. Mit navn er Igor Stokkenal. Husk at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video. Herfra Fredericia Banegård år 2020.